Jeg orker simpelthen bare ikke at være sexsymbol mere. Nej, det er bare sådan, at det trækker bare tænder ud. Ja, det gør det. Ej, ved du hvad? Jeg tror, Hanna er helt vildt sur på mig. Hvorfor? Fordi her forleden dag efter håndbold, hvor vi skulle lægge arm, ikke? Så... Gider du godt lade være at kigge så meget, Klamo? Gider du det? Er det her, du kigger på? Du får det bare ikke. Er det bare typisk, ikke? Bare fordi man er sådan lidt... lidt feminin, så skal man bare overbeglås. Ej, mand. Nå, hvad sagde du så? Undskyld. Nå, så sagde jeg så... ved du hvad, Hanne? Du går simpelthen bare for mig i bad. Og du tog hun bare helt vildt personligt. Det gjorde hun. Men altså, my god, du har jo ret. Det har jeg. Gider du godt lade mig at kigge så meget, bare fordi vi er til piger? Jeg er kun til den lille fyr i kanonen. Ej, hvor er det godt sagt. Tak. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Ej, prøv at se hende derovre. Prøv at se hendes bryster, mand. De er da klart kunstige, er de ikke? Jo, de er klart lavet længere.